Velkommen til Odense Min By, hvor vi prøver at kloge os ud i det lokalhistoriske. Den 4. og 5. maj i Odense 1945 var både glade, men også blodige befrielsesdage, efter fem forbandede år med den tyske besættelse under 2. verdenskrig. Vi har været med på en historisk byvandring, hvor vi har mødt nogle øjenvidner fra den gang. Og en skytte ved maskingevær kørte ud og holdt her midt i krydset. Og skytten, han drejede ved maskingeværet. Det tog sin tid, inden han fik det drejet i stilling. Og os, der lå omkring der, vi var hurtigere på aftrækkeren. Vi skyder. Vi er på historisk byvandring i Odense Centrum 4. og 5. maj på 60-årsdagen for afslutningen af den tyske besættelse. En række øjenvidner fra glade, men også dramatiske dage fortæller om egne oplevelser i det kaos og den forvirring, der opstod, da det stod klart, at fem mørke år i krigens skygge var ved at slutte. Man binder os på mund og hånd med vanens tusind stramme bånd. Og det er besværligt at flagre sig fri. Byvandringerne, der er arrangeret af initiativgruppen til Odenses historie 1940-45, Militærhistorisk Samling, Tidens Samling og Odense Kommune, er en del af et større projekt, der blandt andet har til formål at formidle byens historiske arv. Odense slap, ligesom resten af Danmark, nået ud af 2. verdenskrig. Men selvfølgelig var krigen og den tyske besættelse et faktum, der ændrede odensanernes hverdag. Allerede fra besættelsens første dage skulle byen mørklægges af frygt for engelske bombeangreb. Der var to alarmer. Der var et forvarsel, som lød som tegn på, at vi kunne blive overfløjet af de engelske og amerikanske fly. Dernæst kunne der falde bomber under overflyvning. De kunne have været ramt, disse maskiner, og de ville lette sig. Så vi her i Odense et par steder. Bombardementerne om natten tog englænderne sig af, og de fløj på en anden måde derhen, at de fløj med nogle såkaldte pathfinders. Det vil sige, at der fløj nogle maskiner ned og smed nogle brandbomber eller lysbomber i det kvarter, hvor der skulle bombes, og de var væk, og så var det markeret, så det var lidt bedre forberedt. Hvorimod amerikanerne, de sloges jo med de tyske jæger, og der var nok at skyde på, som nævnt. 1000 maskiner var ikke nogen særsyn, når de gik over og skulle ned og bombe i Nordtyskland. Det eneste egentlige bombeangreb på Odense fandt først sted ved krigens slutning, hvor engelske fly angreb det tyske sikkerhedspoliti Gestapos hovedkvarter på Husmandsskolen. Siden en omfattende folkestrække i Odense i august 1943 havde medvirket til, at den danske regering opgav sin samarbejdspolitik, og fronterne blev trukket hårdere op i en ellers relativt fredelig besættelse. Sabotage var blevet en del af hverdagen, og det samme var gengældelsesaktioner fra tyskerne og deres danske nazisympatisører. Der blandt andet sprængte byens vartegn, Odinstårnet, i stumper og stykker i december 1944.
Den 4. maj 1945 om aftenen kom så endelig det budskab, der havde været længe ventet. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. På morgenstunden den 5. maj var der masser af folk på gaderne. Dannebrog sås overalt. Modstandsfolk kørte rundt og arresterede landsforrædere, værnemagere, danske nazister og vel også nogle uskyldige indimellem. Børge Andersen, der dengang kun var 14 år, var gået helt ud fra Højstrup og ind til Flakhaven for at være med til det, der skulle være en glædesfest. Der var jubel. Virkelig jubel. Og så lige pludselig så bredte sig en mærkelig stemning i hele området her. Helt overbevist. Det varede ikke længe, og så blev der råbt. Der skydes! Jeg tror, jeg ved en time cirka, så blev jeg enig mig selv om, at nu fik jeg ikke været om længere. Og så tog jeg og forsvandt til alt held. Anvendte jeg den vej, jeg var med ikke gjort, men jeg fik skole herinde i Odense, lige på 100-vej. Og sikkert et held, hvor der passerede krydset den Østerstationsvej, Kongensgade, var der et gevaldigt slagsmål med tunge våben og han med håndvåben i gang og i mageløs krydset. Det vil sige, hvis jeg var gået den vej, så var jeg direkte inde i det, og det slap jeg jo altså heldigvis for. Den lokale modstandsbevægelse havde lavet en aftale med den tyske kommandant om, at de regulære tyske tropper skulle blive på kasernen, mens at modstandsgrupper overtog kontrollen med byen, indtil de britiske tropper ankom sydfra. Men byen var også fyldt med SS-folk og danske nazigrupper, der ikke var indstillet på at overgive sig uden kamp, og der opstod tilfældige ildkampe rundt omkring i Odense centrum. Jeg lå i en port et lille stykke ned hen ad Vestergade ved Arthur Hansen. En port, der førte ind til en passage. Og vi fik ordre på at rykke frem. Jeg rykkede frem langs med husmuren. Rykkede frem til hjørnen. Der ved døren ser jeg ind i en barsk udseende. Person med gevær klar til skud, og så er der kun et at gøre for mig. Jeg trak mig lynhurtigt tilbage, samtidig blev jeg givet ord til almindelig tilbagetrækning. Og jeg tør ikke sige, men sekunder efter lå vi i vores sikre stillinger rundt om i gader og porte. Et af de steder, hvor forvirringen var størst den 5. maj 1945 i Odense, var i Eventyrhaven tæt ved telefonhuset. Omkring ved 17-tiden, så tager skyderi til, blandt andet det op på telefonhuset nu ligger med de jernplader der, der lå jo den gamle KFM-bygning. Og KFM-bygningen, den var besat af tyskerne. Ernst Brings fra Telefonhusets Museum fortæller her om det kaos, der opstod sidst på eftermiddagen, da danske modstandsgrupper og tyske politisoldater skød på hinanden i en meningsløs forvirring. Der bliver i hvert fald skudt en vagt ved KFM, og det udløser det rene ragnarok. Tyskerne bliver nu helt desperate. De begynder at smide håndgranater ud på Klosterbakken. Og Telefonhuset blev jo beskudt over fra bankerne, diskontokassen og Handelsbanken, men også over fra Rådhuset. Det triste ved den her episode, det er jo, ja, her kan man sige, der er det måske rimelig reguleret modstandsfolk mod tyskerne, men for telefonhusets vedkommende, der var det modstandsfolk, der skød på modstandsfolk. Desuden så rykker der jo folk fra politiet og fra modstandsbevægelsens 5. kompagni, de rykker frem hernede bagved biblioteket og kirken og hernede af. Og de bliver beskudt op fra KFM, og der er altså ikke meget at gemme sig i hernede. Og resultatet ubliver heller ikke. 8 frihedskæmpere bliver dræbt hernede,
Og der ligger sten forskellige steder, nedfaldt i græsset eller jorden, hvor det nu ligger. Og de ligger på de steder, hvor de pågældende blev dræbt, eller hvor de døde. Så hjem til min familie. Og det første, min mor, hun sagde til mig, da jeg kom hjem. Hvordan er det, du ser ud i hovedet? Jeg gik ind og kiggede mig i spejlet. Og der så jeg den selv samme barske person, jeg har set i spejlet i krydset der. Der får sag, at vi trækker os lyn hurtigt tilbage. Derfor siger jeg til dig. Glemmer du, så husker jeg det år for år. Alting præst, men det gør heller ikke spor. Min ånde har jeg, der lort her. Den kan du aldrig, nej aldrig tage. Rent faktuelt blev der dræbt og såret flere odenseanere den 4. og 5. maj, end det var tilfældet under hele den tyske besættelse fra 1940 til 45. En anden vigtig begivenhed under den tyske besættelse var folkestrækken i august 1943. Vi har besøgt Historiens Hus, der i anledning af 70-årsdagen havde en tankevækkende udstilling omkring dilemmaet, samarbejde eller modstand. Armen kom til ud. Folkemængden, de angreb tyske soldater, og det kom til direkte slagsmål. Og de var meget brutale. Meget brutale. De slog fandme ned på demonstranterne og tævte gennem tævte med knipler. Under de her uroligheder, der er der en støbemester, som bliver stukket ned. Og da hans kammerater om morgenen hører om det, så strækker de, og de går ud til byens virksomheder og siger, nu lukker vi. Så det er ligesom, der er sådan en konkret hændelse, som udløser folkestrækken i Odense. Augustoprøret eller folkestrækken i Odense august 1943 var en skelsættende begivenhed i historien om den tyske besættelse af Danmark under 2. verdenskrig. Og derfor har Historiens Hus i Odense valgt at markere 70-året med en større udstilling af billeder, tekster og lyddagbøger fra dengang, da store dele af den odenseanske befolkning spontant og voldsomt udtrykte modstand mod en ellers forholdsvis fredelig besættelsesmagt. Mandag den 16. august. Det har regnet lidt om dagen, men klokken 7:30 var det fint vejr, og vi gik en tur over i Kongens Have for at høre den sidste koncert. Klokken 8:30 blev der pludselig ballade mellem de danske og tre tyskere. To danske soldater trak sværet, og en tysker begyndte at skyde. Men politiet hentede danskerne, og så blev de andre ophidset og for afsted efter tyskerne ned ad Vindegade. Alt, hvad de fandt på vejen, røg i hovedet på de tre. Hele byen strækkede, og alt var lukket. Derudover så var der også voldsomme uroligheder, folkelige uroligheder, hvor det, som i samtiden og i dagbøgerne blev omtalt som bander, drog rundt og ødelagde butikker og lejligheder og overfaldte blandt andet dem, som vi kender som tyskerpiger, og ellers ødelagde en masse ting. Der var en politibil med 25 betjente, som kørte på tværs af vejen. Hele hopen løb på en gang hen og tog hele salatfadet og væltede den om på siden. I Vestergade kom en tysker gående.
Ham overfaldt de, men han nåede at skyde 3 skud og sove andre. Så slog de revolveren fra ham og trampede på ham og fyrede resten af på ham. Ambulancen kom, men han var kaput. Uddrag fra flere odenseaner og stavbøger under de voldsomme begivenheder, der fandt sted i Odense august 1943, er blot et af flere elementer i Historiens Hus udstilling, der har fået titlen Samarbejde eller modstand. Det er jo selvfølgelig ud fra den her tankegang, at man en frygt for, at hvis det her de nu bryder sammen, jamen så er konsekvensen jo givetvis, at tyskerne indfører deres eget terrorstyre, og Gestapo kommer til byen og sådan noget. Det har man jo, eller til landet, og det har man jo talt om i flere år, som det, man frygter. En titel, der skal afspejle det dilemma, der startede, da datidens europæiske stormagt, Tyskland, invaderede lille Danmark den 9. april 1940. Den danske regering med statsminister Thorvald Stauning i spidsen valgte fra starten at opgive enhver officiel modstand imod den tyske besættelsesmagt. I stedet indledte man en samarbejdspolitik, der langt hen ad vejen blev accepteret af den brede befolkning, og det var først i løbet af 1941 og 1942, at der kom de første spæde tegn på modstand i form af illegale blade og mindre sabotagehandlinger. Og vi skal helt hen til 1943, hvor den tyske krigslykke er vendt, før der kommer en fornemmelse af det stemningsskifte, der fører frem til augustoprøret i Odense og andre provinsbyer. Det, som fører op til augustoprøret, det er så at sige, at man gør kommunisterne illegale, eller kommunisterne bliver illegale efter i 1941. Så efter et års tid, så starter der illegale aktiviteter for kommunisterne med illegale skrifter og sabotage osv. Og det gør ligesom, at der kommer sådan en snibboldseffekt med uroligheder, krav fra tyskerne osv. Især hvis vi ser på Odense i foråret 43, så eskalerer de her uroligheder. Det hænger også sammen med, at der kommer nye tropper til Odense med en mere ikke særlig smidig kommandant, oberstløjtnant Weiss, og der opstår uroligheder i Odense her i foråret 43. I løbet af sommeren 1943 er der jævnligt sammenstød og slagsmål mellem tyske soldater og danske unge i de odenseanske gader. Og da en tilfældig forbipasserende støbemester stikkes ned af en tysk bajonet den 17. august, udbryder der den følgende dag et utal af strejker, og en stor demonstration samles i centrum, hvor kontorer og butikker lukker mere eller mindre frivilligt. Men samtidig med, at folk og arbejderne går hjem, går de jo forbi købmanden og mælkeriudsalget og andre forretninger. Nu har kollegaen lukket, nu også tiden, du lukker. Og i løbet af dagen, ja, så har forretningerne også lukket. Og næste dag tror jeg nok, at samtlige kontorer og så videre. I hvert fald, byen lå stille. En folkestrejke er en realitet, og de kommende dage er præget af voldsomme uroligheder, hvor politiet forgæves prøver at diktere udgangsforbud, imens at tyskerne sender bevæbnede soldater ud i gaderne uden den store effekt. Handlende og andre, der har samarbejdet med tyskerne, får deres butikker og private hjem raseret, og kvinder, der har haft forhold til tyske soldater, bliver fanget og klippet skaldet. Vi kan ikke lide det, men altså, det var jo altså også en del af augustoprørets virkelighed som sådan. Ja. Selvfølgelig var det en lille gruppe, der udførte det, men vi kan heller ikke se bort fra, at for det første, at for eksempel sådan en blad som Trods Alt, kommunisternes Trods Alt, de havde i månederne op til oprørets udbrud, haft lange lister i det illegale blad om, at hvor der boede feltmadrasser, som man kaldte dem. Så en stor del af de mennesker, der læste de illegale blade, de vidste, hvad det var for nogle kvinder, de skulle tage fat på. Og som sådan, da uroligheden tog fat, jamen, de kunne ikke have været så omfattende, hvis der ikke havde været en stor folkelig opbakning. Ude på Skibhusvej var de unge mennesker kommet op for at ødelægge lejligheden hos den tyske tøs. Hun bad og bønfaldt. Det var alt, hvad hun ejede. De sagde, at hvis hun ville lade sig afklæde og klippe skallet, og derefter stå op på altanen i en halv time, skallet og nøgen, ville de spare lejligheden. Hun gik med til det. Puha. Yes,
Urolighederne i Odense august 1943 er på det tidspunkt noget af det mest voldsomme udtryk for modstand mod den tyske besættelsesmagt, og tyskerne svarer hårdt igen med blandt andet at skyde med skarpt i gaderne, og da en SS-bataljon kommer til byen, oplever man de første tilfælde af tortur under en indtil da relativt fredelig besættelse. Og der får de altså fat i en håndfuld odenseaner, som man bringer til kasernen. Og de bliver altså voldsomt pisket. De bliver så de her mænd der, de bliver så løsladt få dage efter, og så kommer de på sygehuset, og så bliver der taget billeder af dem. Og de her billeder, de bliver i løbet af få dage spredt i hele Danmark, så de kommer til at virke som så at sige et illegalt element og et så at sige propaganda, eller ikke propaganda, fordi det er jo virkelig sket, ikke? Ja. Men der kan man vise, jamen, sådan er tyskerne. Men altså det er på mange måder en hændelse og nogle billeder, som peger fremad. Efter 5 dage med omfattende strejker, demonstrationer og voldelige sammenstød i gaderne, beslutter de strejkende arbejdere i Odense at genoptage arbejdet den 24. august. Økonomien begyndte at stramme i arbejderhjemmene. Og det var det, der var afgørende for, at den kommunistiske ledelse sagde, nu må vi afslutte den på det grundlag, vi er nået, og så kæmper vi videre på andre miler. Men strejker og uroligheder breder sig til andre byer, og den 29. august vælger den danske regering at opgive den officielle samarbejdspolitik og går af efter et tysk ultimatum om at indføre undtagelsestilstand og dødsstraf. For modstandsbevægelsen og i deres terminologi, så bliver det, at man får rene linjer, ikke? Altså, nu bekæmper man kun tyskerne. Men altså, det gør jo så samtidig, at som du nævner, at Gestapo kommer til landet og bliver den primære aktør i forhold til bekæmpelsen af modstandsbevægelsen. De ankommer jo så at sige et par uger efter samarbejdspolitikens sammenbrud og etablerer centre rundt omkring i landet. Regeringens afgang og samarbejdspolitikens ophør den 29. august 1943 var en vigtig sejr for den danske modstandsbevægelse. Men det betød også, at en ellers fredelig tysk besættelsesmagt ændrede karakterer. Blandt andet iværksatte man i september 1943 de første deportationer af danske jøder. Og lokalt i Odense blev der i november 1943 betalt tilbage på folkestrejken, da 31 odensanere blev sendt til helvedes forgård i KZ-lejr Sachsenhausen ved Berlin. Og efter den 29. august 1943 var der flere danskere, der blev dræbt eller påført lidelser som følge af den tyske besættelse. En tilfælde havde været i de foregående 3,5 år. Mange flere danskere, de dør under enten i forbindelse med deportationer, men det er også den her periode, hvor hele den her kamp med likvideringer og clearingmord kommer. Der er jo det, at efter den 29. august 1943, der indfører man tysk terrorvirksomhed, altså det, som vi kender som schalburtage og clearingmord. Det er jo altså en del af den her bekæmpelse. Så at sige, langt over 90% af dem, der dør i Danmark, altså på dansk jord under besættelsen, jamen det er efter den 29. august 1943. De valg, man tog og skulle tage på det tidspunkt, havde jo enorme konsekvenser. Og det, som vi forsøger at prøve at få frem i den her udstilling, jamen det er at prøve at fremdrage det her dilemma. Altså, samarbejdspolitikken og hele rationalet bag den, jamen det var jo at skåne landet så vidt muligt. Men hvis vi ser, altså det var jo ikke særlig heroisk på nogen måde, men ud fra et snævert nationalt synspunkt, jamen så var det jo en meget fornuftig politik. Men det er jo sådan nogle, det er absolut det her dilemma, som vi gerne vil have, at udstillingsgæsterne overvejer det. Man kan se en længere dokumentar om det odenseanske augustoprør på Odense Rødts hjemmeside. Man går ind i arkiv, historie.
Lige nu har vi lidt tid til overs, så vi skal se en billedreportage fra Dansens Dag den 29. april. Det var så, hvad vi har valgt at vise i denne udgave af Odense Min By. Vi kan ses igen og igen her på kanalen, så på gensyn. Og husk, kys mangfoldigheden. Der blev jeg nu. Den bliver vold.